4, 3, 2, 1. Luk øjnene. Slip. Øns. Ej, og så med alle deres drømme i. Ej, hvor er det smukt. Ej, hvor ser det godt ud med de farver. Hvor er det fantastisk at se. Og hvor er det dejligt. Deroppe, der flyver jeres drømme. Deroppe, der er der en tegning i hver ballon, der indikerer en drøm, som bliver til virkelighed. Er du ikke stolt? Se hvor hurtige, bitte små de bliver. Og hvordan de stiger. Og hvordan de flyver. Udover hele Østerbro. På vej op mod skyerne, og som man siger, sky is the limit. Og det betyder noget i retning af, at alt kan vokse ud af himlen.